Bevor er Aroha. Jeg så huset brænde. Okay, Simon. Prøv at fortælle mig alt, hvad du kan huske fra den aften, hvor huset brændte. Og bare tage det stille og roligt. Jeg tror, jeg fulgte efter ham et stykke tid. Hen ad stien. Jeg lagde i hvert fald mærke til hans fodtrin længe. Han stoppede foran et hus. Der var et lejestativ foran. Jeg stoppede også. Jeg ved ikke hvorfor. Han havde en flaske i hånden. Det går fint, Simon. Du fortsætter bare. Altså, der sidder to kvinder ved et bord. De skændes. Den ene er meget nervøs i det. Og den anden, hun er... Og hun vil hele tiden bestemme. Hvorfor vækkede du ham? Undskyld. Undskyld. Du ved jo godt, at hver gang han er vågen, så sker der noget forfærdeligt. Jamen, jeg vil jo bare... Hvad vil du? Ingenting. Det var ikke min vilje. Han sagde bare, at han ville hjælpe. Men nu har han nogensinde hjulpet os. Det er din skyld, så nu tager du den telefon og ringer. Jeg vil ikke. Jeg tør ikke. Kan du ikke gøre det? Nej. Gør det nu, inden han vågner. Hvad sker der så med os? Det skal du ikke tænke på lige nu. Jeg skal nok støtte dig, mens du gør det. Startet en brand. Simon, jeg vil gerne afspille opkaldet for dig. Alarmcentralen. Der er nogen, der har startet en brand. Du ved jo godt. Undskyld, jeg er vild. Hvad vil du? Så nu tager du den telefon. Kan du ikke gøre det? Du ikke gør det. Nej, hvad sker det så med os? Skal du ikke tænke på det nu? Tænk på lige nu. Gør det nu bare, inden han vågner. Gør det nu bare, inden han vågner. Bare inden han vågner. Simon.